Okay, hej alle sammen. I dag der skal vi lave en fodbold-challenge, blandt andet sammen med Walk and Juice. Og så laver vi nogle lidt sjove stemmer. Hvis I går ind på shorts bagefter på vores kanal, så kan I se et lille sjovt klip fra videoen. Hej. Hej. Skal vi ikke lige se noget af Center Christian? Det kan vi godt. Dut. Eller vent. Skal vi ikke gå ud og se noget med at spille en fodboldchallenge? Jo, men jeg synes lige, vi skal se nyhederne på Walk and Juice. Okay. Og så skal vi lige se vejrudsigten. Ellers kan vi ikke se, at vi kan spille fodbold. Ja, fordi det pisser ned lige nu. Ja. Jeg ser på vejrudsigten i Walk and Juice. Der skal vi kigge på vejrudsigten. Og det ser ud til at blive rigtig godt. Helt den. Og så i aften bliver det lidt torden og lidt røg. Men ellers bliver det rigtig godt ved. Vi ses. Nu er det, vi er kommet udenfor, og nu er det, vi har lavet sådan en, så vi skal, hvor vi spænder sådan en flaske rundt, og så er det, vi har lagt en fodbold. Nogle fodbolde her, så er det, så spænder vi sådan en flaske rundt, og så når den flaske, den spænder rundt, så lander den på en bold, ja, og så når den bold, den lander på, den skal vi tage, og så er det, vi laver overlæggerkonkurrence. Til at starte med. Ja, så vi begynder nu. Gunnar starter. Ja, jeg starter nu her. Og han lander på sådan en god bold. Nu må vi se, om han kan Score. Han misser. Så nu må jeg Prøve. Nu er det Svends tur til at finde en fodbold. Lad os se, hvad den lander på. Nu spænder jeg. Det blev den her fodbold. Det blev den her. Ja, lad os se, om man kan ramme overlægger. Du skal bare filme op mod målet. Ja, det gør jeg. Han ramte overlægger. Nu skal vi se, om jeg kan ramme. Så er det, vi spiller til 3. Dem, der først rammer overlæggeren til 3, de har vundet. Og så er der jo andre challenges. Nu spiller Gunnar det, for det er en af mine venner, hedder Axel. Ja, det er en anden, vi kender. Ja, nu skal vi se, om jeg rammer. Det blev den her bold. Nu må vi se, Om han kan ramme med den bolde. Kan jeg ramme? det kunne han ikke. Skal vi se, om Svend kan ramme en gang til. Hvad blev det? Det blev den der bold. Skal vi se, om man kan ramme overlæggeren en gang til. Ja. Han ramte ikke. Det var ærgerligt. Ja, nu er det min tur. Gunnars tur. Han spænder. Den landte på den gode bold igen. Nu må vi se, om han kan ramme den her gang. Den står 1-0 til Svend. Han er også den bedste. Yes. Nu fører Svend stadig. Hvor er Svend man henne? Jeg er lige her. Ja, men nu er det min tur til Der at kom spille. han. Ja, lad os se, om han rammer eller ej. Hvad han rammer. Jeg fik den her bold igen. Ja, den giver lidt uheld, men... Skal vi se, om han rammer eller ej? Han ramte og ind i mål. Der er det Gunnars tur. Ja, det er. Den her bold. Han fik EM-bolden. Den er sgu god. Nu må vi se, om han rammer. Og hvad han rammer? Han rammer overlæggeren. Ja, det gjorde han sgu. 2-1 til Svend. Svend har 2. Han er så også Den bedste, Svend er den bedste. Ham kan ingen til. Hvem der er Svend og Gunnar, så er jeg Svend. Og jeg er Gunnar. Ja, han er Gunnar. Jeg er Nu er Svend. det Svends tur.
Ja, det er mig. Det er min tur. Nu spænder jeg. Den lander på den her. Jeg ser, om han rammer eller ikke. Nu må jeg se, om jeg rammer. Hvis jeg rammer, så vinder jeg. Ja, det gør hun. Ja, jeg vandt! Vi laver skyvekonkurrence nu. Og så det går ud på, at vi har lagt nogle bolde her. Eller for eksempel en af boldene, så har vi lagt den omkring de 3-4 meter væk fra hinanden. Og så skal man skyde længere og længere væk fra hinanden. Dem, der vinder på en måde til streg, de går videre til næste klip. Og man skal huske at score, ikke Axel? Fordi nogle gange snyder du. Det siger vi ikke til nogen. Men ja. Vi ses derude. Nu er det Svends tur til at skyde på første streg. Okay, Boldene står her til side. Og så skal man skyde med den sorte bold fra den streg til. Skal vi se, om Svend kan score. Svend scorer. Nu skal vi se, om jeg kan score. Ja, det er Gunnars tur. Nu må vi se, om han kan ramme. Okay, han træner godt. Okay, ja, chill. Han skyder. Han rammer lige op i hjørnet. Nu må vi se, om jeg kan ramme. Svend kan ramme. Det er jo lidt længere væk, som vi skal lave. Jeg ser, om han rammer. Nu skyder jeg. Han scorede. Jeg ser, om jeg kan score nu. Ja, det er Gunnars tur. Det er jo længere væk, ligesom mig. Så nu må han se, om han kan skyde. Han ramte. Han ramte 2 gange. Se, om Svend kan score. Det er jo lidt langt væk. Så lad os se, om han kan score. Han scorer. Lad os se, om jeg kan score. Det er Gunnars tur. Nu må vi se, om han kan score. Hvis han scorer, så er det uafgjort. Hvis han brænder, så er det Svend, der har vundet. Nu må vi se. Det er sådan 10 meter væk. Og han scorede. Den blev uafgjort. Så nu må vi se, hvad vi nu skal lave. Nu er det, at mig og Gunnar, vi går ind og ser, hvad vi skal lave nu. Fordi at jeg vandt. Fordi jeg vandt jo. Nu er Gunnar gået. Men jeg vandt jo, fordi at jeg vandt jo den første gang, ikke? Så nu må vi se, hvad vi skal lave. Mig og Svend, vi skal til at spille Fortnite, så kan jeg se, hvor mega gode vi er. Svend spille Fortnite. Han er mega god. Han er mega god til Fortnite. Jeg skulle lige vælge min guns. Ja, det skal han. Man skal altid lige have sin guns til at spille med en hacker. Altså, nogle gange en hacker. Jeg gør det noget dumt. Det var godt, du ikke tog fall damage. Jamen, tager ikke fall damage i det her spil. Nå ja. Ham den anden, jeg spiller med, han er også god. Han hedder Johannes. Ja. Som I kan se, er han meget, meget god. Kan vi ikke lave en fodboldchallenge igen? Jo, det skal vi slukker nu. Ja. Mig og Svend, vi har tænkt os at lige gå hen til supermarkedet, vi bor ikke så langt væk fra. Ja, og så skal vi lige købe nogle snacks og lige til frokosten og så. Ja, og så hører vi ikke så meget mere på videoen, men ja, vi ses på vej hen til supermarkedet.
Ja, vi er på vej hen til supermarkedet. Det ligger derovre. Og nu er vi egentlig bare på vej derhen. Vi kommer til supermarkedet, hun råber lidt meget på os. Ja. Nu må vi købe noget. Ja. Okay. Når vi får 2 is og en lavkage, hvad koster det? 5-10. 5-10? Det er 15, ikke også? Okay. Så giver jeg 5-10-15. Så får du de her penge. Her. Ja. Kan vi bare tage 2 is. 2 is? Jeg tager den her. Hvorfor en skal du have? Jeg skal have den lyserøde. Okay. Her. Nu skal vi lige have noget kage. Så jeg fik Så får vi lavkage. Nej, jeg har ikke så meget. Og vi skal have den der kæmpe lavkage. På den her. Det gør jeg. Og tak for det. Vi ses. Vi ses. Gå ind med min seng. Nu fik vi handlet lidt, ikke? Ja, det gør vi. Ja, vi fik en kage. Vi fik en is. Det er Axel ikke med at spise. Og vi fik den her. Og Du sagde Axel. hvorfor sagde jeg Axel? Det er jo Gunnar, ja. Ja, hvorfor siger du Axel? Det er jo mærkeligt. Det er jo Gunnar. Nu vil vi gå hjem igen. Vi er på vej hjem nu. Ja. Så skal vi tage sige slut for i dag. Eller i morgen. Vi skal lige til at sove og sådan lidt. Ja, det bliver en lille smule mørkt, ikke? Ja, det kan man godt se. Det begynder at blive lidt mørkt, men vi ses derhjemme. Vi er ved at være trætte, så vi skal til at putte os ned, mig og Svend. Godnat alle sammen. Mig og Svend, vi lige stået op. Og vi er ret trætte, så vi vil sige tak for det. Hej. Tak for at I så med. Jeg håber, I synes, videoen var god. Ligesom vi sagde i starten, så kan I gå ind på Shorts og se nogle sjove lille clips fra den video, vi har lavet. Husk at like og subscribe. Vi ses!